skyde med. Hey YouTube, jeg sidder lige med Lukas her ved siden af mig. Eller siden af mig. Ikke siden af mig. Jeg sidder lige og spiller med Lukas. Ja, det er prøver lige at finde en sniper der. Den er lækker. Det piste jeg også. Ja, jeg er mega sej. High five. Prøv at tjekke min mand. Det er billeds. Ja, men vi går i gang og skyde lidt. Se, der er nogen dernede, og jeg siger, bare nej. Nu kan jeg selvfølgelig ikke gå på landet. Wow. Det er typisk. Det er virkelig så typisk, at jeg ikke kan... shit, Pau, det der skal du få betalt. Tjekker lige hvad. Shit, nu dør jeg. Jeg kan se lidt fast der. Nå. Ja, shit. Fuck. Pyro, ej, så når jeg lige at blive skudt op med Force of Nature, man. Synes, hvorfor kan jeg ikke finde ud af at ramme det nu? Det er ikke det. Det er YouTube, der gør. Det er noget af skal ned, venner. For dig. Så fik vi os lille bad. Det må... Nej. YouTube, undskyld hvis jeg ikke snakker så meget, det er bare fordi, at jeg har haft en dårlig episode med at uploade en video. Jeg uploadede den, og så gik der 2 timer, tror jeg. Gik der 2 timer eller sådan noget. Så var der 5 minutter tilbage. Og så går mit Windows i kluder. Det er mig med noget. Og så kan jeg ikke få lov til at uploade videoen. Og det er med røv. Mate, jeg har ikke noget liv. Hvor er du nederen? Hvad? Hej, ja. Nederen bær. Hallo, prøv lige at komme en gang. Bare gå ned der, hvor... Kom her, ned med mig. Kom ned nu, kom. Er du her? Kom, skid ned. Kom. Det her er et rigtig godt trick til at snyde med sit pis. Her, okay. Helt dernede. Stiller jeg mig her, stiller det her. Stiller jeg dem på den anden chat der. Det der. Og står jeg bare og kaster pis på hinanden, ikke? Så får man mega mange. Okay, så kom. Sådan bliver man bare ved. Og det er en ko. Skyder du mig right in the face. La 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 la. Right in the face. Ja, men YouTube, nu må jeg gerne lige se mig setup her. Vælges videre. Golden Grement. Double set. Og så var den der. Og min sniper her, den har 198 kills. Mit pis, det ja, og har det var den, jeg gav ham, ikke? Nej, den gav man ikke. Jeg købte den ham. Og så hans, eller min kniv her, den har 8 usynlige spider-ups og 129 i alt. Og så har jeg også en B'er. Der er det her det samme. Der er bare US Sniper. Ej, min mand svider ikke på ham. Det var færdigt. Den der. Og så her skulle jeg meget gerne have en med den her hat. Robothatten. Den er faktisk ikke så fed, mand. Den er der bare. Og så har jeg en her. Nej. Nå, det var så skulle have været meningen, at det skulle have været den her, men det kan være solgt. Ja, det har jeg. Altså, lad os lige gå ud og skyde bare lige 2, 3, 4. 2 mere i hvert fald. Wow. Det nåede jeg ikke. Overhovedet på nogen måde. Nå. Jamen, så må jeg jo bare gå op i sten og campe, ikke? Ej, nu har jeg jo ikke noget hat på, altså. Det er så galt, det her. Sådan der. Yep.
Der var Pinkie Pie. Eller The Pinkie Pie. Og der. Rundstykke. Okay, hvorfor skal der være sådan en sjov alt her? Jamen, jeg ramte 3. Jeg vil sige, nu har den. 276. Nej. Overhovedet ikke noget. Kan jeg bare her i her, så vender vi godt. Den der ingeniør står der. Jeg har ret i mig om. Hvorfor skal jeg altid dø? Nå ja, men altså, jeg skal bare lige have 2 kødsprænger. Nej, det var så lidt noget der. Synes du, hvor er de hen? Nej, jeg gider ikke mere. Gider ikke mere. Jeg siger se YouTube, og vi ses den gode anden gang, og jeg tror måske vi kommer til at spille mere med Lukas her. Men vi ses, og jeg håber I hygger jer derude. Jeg skød bare på